Peter Ankersen. Og hvad var det? Mål, godt mål. Og så har vi William Bøving med sit første mål for FC København. Det er noget, han kan bruge til noget. Ja, det kan Bøjlesen også, kan jeg se der. Godt dybdeløb. En god afslutning. Så det er på skudhold. Han tager også sparket, Lea! Vanvittigt godt spark af Lukas Lea. Og så kan det da godt være, at man kan snakke om, hvad man kan bruge Rasmus Falk til på den der midtbane. Men det der, det får i hvert fald den bekymring til at forstå med et øjeblik. Vanvittigt godt mål af Lukas Lea, der er med i startopstillingen. Bind falder ned, og så sætter han ellers en god bold til dybden, Lea. Og det er Pep Biel! Oj, det var det flot! Og de boldrer sig offensivt, FC København spiller det. Og Pep Biel virker ustoppelig. Og det samme kan man bare sige om FC København. Halvvejs i første halvleg og en meget komfortabel 2-0-føring allerede. Og en svær debut i cheftrænersædet for Peter Sørensen. Tidligt over til Jonas Vind. Jonas Vind med muligheden. Det er god træk af Jonas Vind. Oj, hvor er det smukt. Og så får han styr på den måltakke. FCK-angriberen. En super detalje af Jonas Vind. 2-1 og reducering. Ja, først skal han pille det ned, den aflevering, der kommer jo. Nemlig
Og så denne her følte aflevering ind, kigger lige op, skudfinte over til højre og placeret højt. Det kan ikke gøres bedre. Sidste par minutter. Afslutning. Og her den går ind! Det kan godt være, at den knækker lidt i luften. Lerager. Parken tænder af. Fuldstændig af. Men Jesper Hansen. Ja, måske en skudmulighed der. Til Unidas banker den derind flat. I nettet det her fantastiske unge talent, som vi har opfundet FC København, banker den der ind i netmaskerne her efter en halv timespil, og altså 2-1 til FC København. Det er et fantastisk, fantastisk mål, han laver. Og det starter tidligt med, at han får den ude på siden og spiller 1-2, og får pludselig pladsen til at drive den frem, bruger farten i sit løb til at få sat rigtig tryk på det.